Per Madsen, der er ved at være fuldt af underskrifter på din blog der. Hvordan er folks reaktion på jeres ønske om, at de skriver under? Den er virkelig positiv, fordi vi får kun sympati i befolkningen. Og den sympati, det burde Svend Frederiksen og andre i sygehusudvalget, de burde gå ud i befolkningen så spørge om, altså hvad der skal nedlægges og sådan noget. Peter, du kender jo godt Sankt Josef. Du har både fået undervisning, og du har også ligget på hospitalet derude. Hvad synes du om Sankt Josef? De er fine, og de er gode nok, men jeg synes, at man skulle kæmpe for dem. Og derfor synes jeg, at vi skulle alle sammen kæmpe for dem. Jeg bor jo i Skørpen, men der har de jo også nedlagt til hospitalet. Ja, det har de. Ja, der er altså god grund til at skrive under her, og de kan også støtte med deres underskrift hernede foran Matas en af de nærmeste dage indtil på tirsdag. Ansatte på Sankt Josef Hospital gjorde i formiddag endnu et forsøg på at redde deres arbejdsplads, som politikerne truer med at lukke. Lige før sygehusudvalgets møde på Amtsgården overrakte de Svend E. Frederiksen, der er formand i udvalget, en kasse med over 22.000 underskrifter. De går alle imod at nedlægge de 64 senge på Sankt Josef. Og det er ikke 20.000, de har gjort os umænd på de få dage, vi har haft her. Og vi er oppe på 22.783. Så vi har gjort et godt stykke arbejde. Det kan man stå have det her med ind og studere. Skål. Tak skal du have. Jeg synes, det er et flot stykke arbejde. Det viser i hvert fald, at man er interesseret i at beholde arbejdspladsen. Og jeg kan sige, at der er en positiv stilling i Amtsrådet for at ikke skal nedlægge nogen ting. Men desværre så er den økonomiske situation sådan, at vi skal finde besparelser. Og hvis ikke vi bliver på Sankt Josef Hospital, så må det blive et andet sted. Hvis du er amtspolitiker og skulle finde 44 millioner, hvad vil du så gøre? Altså det kan jeg jo sådan set ikke tage stilling til. Man kan godt komme med at sige, hvem der skal spare, hvad der skal spares. Men det er sådan set ikke vores opgave. Altså politikerne, de er valgt ind til at så køre det økonomisk forsvarligt inden for sygehusområdet. Og det ser åbenbart ud til, at de mener, at Sankt Josef godt kan nedlægges. Ja, vi mener noget helt andet. Amtsgården er efterhånden ved at være et yndet udflugtssted for personalet fra det nedlægningstruede Sankt Josef Hospital, om end langt fra for deres fornøjelses skyld. I morges havde et stort udpluk af de 130 ansatte i gentaget opstilling foran amtets hovedsæde. Denne gang for at aflevere godt 20.000 underskrifter til sygehusudvalgets formand Svend Erik Frederiksen, som sad i møde. Da denne imidlertid lod vente på sig, affødte det følgende kommentar fra en slagfærdig sygeplejerske. 4 portører til B-salen, vi skal have Svend Erik Frederiksen ud. Og ud kom den omstridte udvalgsformand der også, og han fik sammen med den store kasse med underskrifter følgende ord med på vejen. Vi mener, at en lukning af Sankt Josef Hospital vil være katastrofal, i det vil få vidtrækkende konsekvenser på såvel det økonomiske som det personalemæssige område, men i særdeleshed for patienterne i en stor del af Nordjyllands Amt. Angående de økonomiske konsekvenser, mener vi, det er ulogisk at lukke et hospital med en velfungerende økonomi, hvor man har formået at overholde budgetterne, og hvor man endnu har amtets billigste sengepladser. Vi beder jer indtrængende om ikke at lukke Sankt Josef Hospital, da vi ikke kan se nogen reel besparelse, men også fordi vi har modtaget mange positive tilkendegivelser fra befolkningen i form af underskrifter og bemærkninger om, hvor katastrofalt det er at lukke et lille, velfungerende specialhospital. Og det er underskrevet af hele personalet på Sankt Josef Hospital. Det vil jeg gerne overrække. Hvad med at spare på dine egne ben, politikerben, i stedet for at spare på vores ben? Du forstår det ikke. Hvis du havde en dårlig hofte og et lårbensbrud, så forstår du, hvorfor jeg siger til dig, hvorfor jeg ikke spare på dine egne politikerben. Og så lad os have vores hofte, der er ventetid længe nok. Vi må ligesom prøve på at blive ved, indtil vi kan få en endelig afgørelse, enten den ene eller den anden side. Per, du har ligesom været strategen bag jeres fremstød her. Hvad skal der ske nu, indtil den endelige afgørelse træffes? Ja, vi kæmper videre. Vi går hjem til møde nu her, når vi er færdige her. Og så prøver vi at så diskutere det hjemme bag, sådan set vi skal fortsætte med. Og underskriftsindsamling, den fortsætter sådan set ind til den 12. 6. Og så må de få nogle flere underskrifter ud for befolkningen. Har I andre tiltag i ærmet? Ikke indtil videre, fordi at nu går vi hjem, og så snakker vi om det, og så prøver vi at se, om vi kan finde ud af noget andet. Hvad med strejkevåbnet? Kan det blive aktuelt igen? Jo, men det handler også om patienter, det her.
Og de skulle helst ikke lide noget skade, fordi at politikerne, de vil lukke i sygehus. Byens borgere svigter nu demonstrationerne til fordel for Sankt Joseph Hospital, men de ansatte har endnu ikke opgivet kampen for deres jobs. Vi stusser over, at Svend Erik Frederiksen kan udtale til pressen, at der ligger en beslutning i generalplanen at indlemme Sankt Joseph i Aalborg sygehus. Generalplanen er endnu ikke færdig og slet ikke fremlagt og godkendt i amtsrådet. Vi vil stadigvæk forsøge at påvirke både offentligheden og ikke mindst politikerne til at forstå, at vi tror, det er noget galt, de er i gang med. Men det har I jo forsøgt mange gange, og beslutningen er jo taget. Hvorfor bliver I ved? Ja, da vi startede på det her for en måneds tid siden, der besluttede vi, at enten så kunne vi bare sidde lige så stille med hænderne i skødet, eller også så kunne vi prøve at gøre noget. Og der har vi så valgt det sidste, at vi vil gøre noget. Og det vil vi altså forsøge, indtil vi får datoen, hvornår der bliver lukket. Hvad tror du så konkret, I kan opnå nu? Altså det vi kan opnå nu, det må nok være derhen af, at vi vil prøve at fortælle stadigvæk, at den besparelse, man regner med, den mener vi stadigvæk ikke er reel. Vil man virkelig beslutte at nedlægge hospitalet, før man nøjagtigt ved, hvad et kontraktbrud koster? Hvor mange penge drejer det sig om, som skal betales, uden at man får noget for dem? Altså direkte ud af vinduet. Svend Frederiksen har udtalt, at man er i gang med at undersøge, hvad det koster at flytte ortopædkirurgisk ambulatorium til Aalborg sygehus. Og hvor hurtigt det kan lade sig gøre. Vi er forundret over, at man ikke for længe siden har lavet det regnestykke. Hvad er forholdet mellem de nye anlægsudgifter, når man skal indrette nyt specialambulatorium på Syd overfor besparelserne på 25 millioner på en nedlæggelse af Sankt Joseph Hospital? Hvad koster det at flytte og indrette nye administrationslokaler for at skaffe plads til dette ambulatorium? Det vil sige, du tror ikke, at der sparer noget ved at lukke Sankt Joseph? Nej, det tror jeg ikke. Vi kæmper for Sankt Joseph. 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 De har sagt til os, at de ikke vil have os med i den kø af de ledige hænder. Nu kommer de her i en demonstration nede fra fagforeningsbygningen i Søndergade. Frygter I ikke, at Vesterfløjens tordenskjoldsoldater, de kan skade jeres sag, hvis de stiller sig op hernede og taler for bevarelsen af Sankt Joseph? Nej, det håber jeg så sandelig ikke, fordi at, jeg også prøver at få fat i socialdemokrater og sådan noget, men de vil så slet ikke udtale sig den her sag her. Og det tror jeg ikke. Jeg tror, vi er her over det hele nu. Hvor mange arbejdspladser vil det betyde i køen af ledige hænder, hvis Sankt Joseph lukker? Ja, det er jo uoverskueligt at sige nu, men det bliver op til i hvert fald 1.500 stillinger.